La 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 la. Hahaha, du undrer dig sikkert over, hvorfor din is den står der og smelter, lige før du når at spise den. Svaret er ganske simpelt. Global opvarmning. Global hvad? Det skal jeg nok forklare. Det her er solstråle. Han kommer hele vejen fra solen ned til jorden. Halløjsa jord, jeg kommer lige med noget lys og varme til jer. La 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 la. Nå, nu vil jeg smutte igen. Hej hej. Hov, solstråle. Du går ingen steder. Vi er drivhusgasser, og vi lader dig ikke forlade jordens atmosfære. Ouch! Au! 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 Ej, det gør ondt! Au! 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 Og her ender rigtig mange af solstrålerne inden for jordens atmosfære, og tilsammen varmer de jorden op. Men hvordan undgår vi så drivhusgasserne?